Det er pragtfuldt at se så mange mennesker. For et stykke tid siden fik jeg at vide, at vi havde passeret de 100 gæster. Men der er mere end 100, så der er ret ud, fordi det er lidt siden. Og det er jo en herlig ting at se så mange mennesker. Og jeg skal jo sige, at jeg hedder Mogens Jensen, og jeg er leder af museet. Det, der skal foregå nu her om lidt, det er, at Hanne Forsingdal vil også byde velkommen og præsentere de her spændende vævere og deres produkter og derinde. Så I er nødt til at gå ind i hold og gå ud og så drikke noget rødvin, eller hvad I nu skal finde på. Så vi er sådan i løbet af de næste par timer er alle fra sin udstilling. Men endnu en gang rigtig hjertelig velkommen, og så vil jeg give ordet til dig, Anne. Jeg synes, vi skal starte med at sige. Det er jo titlen på udstillingen, vi synger her.